Rabat. Den er også godt nede, så den skal jeg så slettes 4 mule. Det skulle jeg så gjort der mange dage siden. Så den er bare stået der, og det er fordi, jeg har høfeber også og sådan noget. Jeg er ikke over, der er 400 ruter, jeg skal rette, jo. Så selvom jeg sidder med, nu ser sådan noget plads på den her flightplan. Nu skal vi have noget vand. Så skal vi finde den der koti frem. Papir. Så har jeg de her papir også. Alle de her bruger der, finder vi lige koti, for de skal putte der en mere ind. Putter vi en ny ind. Så går vi så videre der. Jeg tror nu, der er mange af dem, fik mange af dem. Koti med durej. Så skal vi lige først skrive nogle flere på. Kig på den der liste over min, som er du, jeg tager dem alfabetisk der. HJKL Mangalore Madura, som Mangalore, det er den næste her. Nej, på den måde så propper jeg, putter ikke flere fly på, så jeg sletter de der, så propper, prøver at proppe noget andet i. Så skriver lige den der. Man kan lov. Ja, så selvfølgelig Mom Babe, det gider vi ikke lige nu, for det er simpelthen så svært. Bringer lige Mombay over. Fordi så skal jeg bruge hele Nagpur. Jeg kan godt skrive Mombay på, men det får jeg den anden vej fra Mombay Koti, når jeg kommer til en gang. Nagpur. Lad os klikke på den her, så kan jeg bedre læse. Men hver gang jeg putter noget mere på, jamen så er der mere, jeg skal kontrollere. Så der er tre mere nu, lige nu. Så prøv at putte. Prøv at putte den på. Så går tilbage til Koti der. Så putter vi den der Mangalore på. Jeg ved ikke, hvor langt der er. Og det er så kun 4 gange om ugen. Det er sådan en lille Corning. 350, så den skal op på 120. Så jeg skal lige tilbage igen, for det er den forkert. Jeg skal have en anden profil på. Kort til Mangalore. Den er kort, den bliver nødt til at være 120% pris. Og så Mangalore kort tid. Men det er så endnu en rute, der kan stå og æde mine penge. Du lægger lige 5 minutter oveni. Og aktiver.
Altså så er der endnu rute, jeg skal holde øje med dem, så skal vi egentlig lige sætte prisen af 120%. Nu skal jeg sætte det, fordi den er kun under 400. Så det man mapper kortere ruten er, hvor svært er det at lave overskud. Jamen det er endnu en rute, jeg skal holde øje med HJK Kotip. Man kan lov 20. Lad fragten være med på 100. Sådan der. Så går vi tilbage der til kort. Jeg er også stor kort. Det skal jeg altså gøre med alle sammen. Så den der Mangalore, der sætter lige kus på den der. Så Nagpur. Vi kan prøve at lave en rute til Nagpur, Kochi, Nagpur. Så jeg sætter altså ikke flere fly ind, jeg bruger de fly. Og så sletter jeg ruter, sætter noget andet. H-I-J, Kochi. Kochi, Nagpur. Klokken 9:45. Og kun 4 gange om ugen. Så den er lidt længere der, så den passer godt. Så tog den på. Jeg kan godt se, at det er jo, hvis man kan bare gøre sådan her, så tager det altså ikke lang tid. Hvis man lige kan knalde, men det kan man altså ikke. Man kan ikke gøre det her i Delhi og Mumbai mere. Det kunne man 2 måneder siden. Så det var heldigt, jeg har fået 100 fly ind. Jeg fik 100 fly ind i Delhi der. Så er der en ny route map, som kan stå og give underskud. Kochi. Nu kan man så se, om der er nogen, der flyver. Der er ikke nogen, der flyver den. Kochi Nagpur. Så kan man også godt sige, at jeg er ikke nogen der. Men den lader vi bare være på default. Men det må jeg hellere gøre, for det kan godt være, at den står forkert. Må lige Kochi Nagpur. Stå. Kochi. Vi kan godt sætte den op 20, der er ikke nogen, der flyver, sætter den 20% op. Sådan der, så mangler vi Patna. Kochi Patna 15:50. Fire dage om ugen. Nu skal lige se om... Og den er lang en, det er fint nok. Og retur. Og så lægger 5 minutter over. Nu skal lige slette de der data. Og lægger lige 5 minutter.
oveni. Sådan der, det er nok det her. Så skal jeg lige kigge Kotchi Patna, hvem flyver der? Det er der ikke nogen, der gør. Så må lige sætte prisen op. Så det er ikke sikkert, at man kan flyve på de ruter der, men måske kun to gange om ugen, og så kan det derfor, det ikke gør det. Det er derfor, det ikke gør sådan noget. Kochi Patna, men der er nogle enkelte ruter, som giver overskud. Så opgør så ikke det, så man kan ikke bare oprette de ruter og så glemme alt om det, fordi så står de altså og laver mega underskud. Men det tager virkelig mange timer at gøre det her. Det er så den der flight 4 gange om ugen, så er der så næste. Next. Der er også en daglig der, om det er for mange. Kochi ala Bats. Nu får jeg se, hvordan går det med den. Kochi ala Bat. Og ala Bat Kochi. Kan vi se. Se, hvad er prisen på. Så det er simpelthen hver enkelt, der er ruten, man skal gøre. Kochi. Alabab, hvad står den på? Sæt den ned på. Den ene er fyldt. Kochi Alabab. Den står på 100 også. Det gjorde den. Der står også gået tilbage der, så men den giver jo sådan set, jeg har kigget på den, giver jo sådan set, fordi Kochi Alabab, den er faldet her. Så jeg tænkte på simpelthen bare for min sikkerheds skyld. Sikkerhedsløs sletter 4 om ugen, bare for sikkerheds skyld, fordi jeg gider slås med det her. Fordi bookingen var faldet der. Og nu er det så forkert, jeg slet skal lige gøre det torsdag. Og slet der. Og slet. Slet den der. Så skal vi have en på om torsdag. Så den er jo så set rettet, så er der den der Kosiko, men der er booking, det er sådan en lille rute. Så den der er den der Kochi Kosiko der på. Så er der den der Kochi lige. Den har jeg. Den flyver kun to gange om ugen og sådan. Så kan man sige, hvem flyver der? Det er kun mig, der flyver. Så det kan ikke lade sig gøre. Måske at lave, så må jeg lige gå tilbage. Flights, Kochi.
lige, om vi skal have en rute der to gange om ugen, der giver... giver 10.000 underskud eller sådan noget. Men lad os lige beholde den. Det har også noget at gøre med, at den giver nogle passagerer videre. Det er mange af dem der. Det kan være, at de der lige korte. Det kan være, at de skal videre med, noget, med nogle af mine andre fly. Så det giver så minus 20.000 om ugen eller sådan noget. Så det enten skal jeg leve med det, enten skal jeg leve med, at det gør det. Så man kan også sætte prisen op, jeg er den eneste, der flyver, man kan også sætte prisen op til 140%. Så de betaler noget mere, det kan man også gøre kort lige. Jeg er jo den eneste, der flyver der, så det kan vi også prøve at gøre. Så skal jeg lige skrive det i noterne. Så sætter vi den 40% op. Så kan man jo sætte den op til 160, og sådan noget, man jo bliver ved jo. Nu lige se, hvordan det går, så sætter lige, skriver jeg 140 her, i parentes. 140%. Jeg har også en anden en, der står også den der kano, der står på 160. Så tilbage, så den der Alabart fik slettet nogle der, men så er der plads til en mere. Så der bare den her seddel er fyldt, så må jeg lige skrive et par stykker mere på. Nu til Patna der. Vi ser det HJK Element O Patna. Så er det Port Blair. Pune, det er sådan lidt større end på den. Så er der sådan nogle level 3. Så rej kort. Og Ranchi. Så har lige skrevet den på der, og så tilbage.
Nå, det var den der Koti Alabado, så kun mig stop Floyd app, så jeg kan også bare sætte den pris op jo. 120%. Så jeg kan også bare lade den være. Lad det nu bare være, for det gider ikke, det må gøre mig, der burde, men jeg er den eneste, der flyver, så burde du sætte prisen op 20%, jo. Så. Kort siger, Alabat. Det var jeg. Hvad er det så? Skal lige huske. Hvad hed den? Den hedder Koti Alabat. Så det er sådan noget micromanagement. Det er kun mig, der flyver også. Der er lige så godt sætte prisen 20% op, jo. Det er den der, så er der plads. Prøv at putte den der pune på. Fire dage om ugen. Og aktiver. Det er det, jeg skal gøre, så skal jeg jo kigge, hvem flyver der? Koti Poon. Hvem flyver der? Det gør ham der, Sky. Han flyver der en masse. Og han tager 130 økonomi. Så går vi ind og ser. Koti, han er altså over det hele. Det er fordi han har testet, han har slettet de der, dem jeg flyver på, det er dem der giver underskud, så han har slettet dem. Koti Pune. Hvad står den på? Det var 133 flyver han, økonomi. Det er også en default. Vi kan simpelthen gå ind og sætte minus Koti. Koti Pune. Sætter vi minus 5% ned.
Så han flyver til 126. Og så Pune. Pune. Kochi. Minus 5%. Så jeg vil helst ikke ud i sådan en priskrig med ham, fordi han har dobbelt så stort flyselskab, og han sidder sådan helt manisk og spiller det her, så han ser så surt. Hvis han ser så surt på mit flyselskab. Han tjener måske over 100 millioner, han kan bruge de penge til at bare dumpe prisen, fordi jeg bliver sur, jeg køber 100 fly, de bruger. Kochi Pune. Og dumper prisen på fragten, så han ikke tager fragten. Det er kun på cargo. Pune. Sådan der. Jeg skal jo skrive det ned, at det er så 95%. Det glemte jeg. Nu tror jeg, at den blev fyldt. Men det, det tager altså virkelig lang tid. Det der. Der er så 10 fly der. Det er så den der Kochi Pune. Og så den der Allahabad, jeg er den eneste, der flyver der. Så har jeg sat prisen 20%. Og så den der Kochi Kode, som faktisk giver overskud. Den står også på 160%, den står, nej, den giver underskud. Den giver minus, så den kan altså godt give minus, selvom den står der. Så den giver plus der, 4.000 den ene vej. Kochi, så giver den minus 2. Jeg skal lige tjekke den der. Kochi til Kochi Kode, om den står 160. Fordi den er super kort, men selv den står på 160. Det gjorde den ikke. Så det har simpelthen glemt. Så lige se omvendt. Se, der har stået 160 den anden vej, det er derfor, det gav minus. Så var der den der Amrisar, tror jeg. Jeg sad to gange om ugen til Amrisar, som skulle tænke, hvem flyver der? Det er kun mig. Jeg flyver to gange om ugen der, så man kan godt sætte den pris op.